Der var engang en kylling og en bamse. De gik ud for at lede efter noget sjovt. Og de gik, og de gik, og de gik, og de gik. Og så kom de ud i ørkenen. Og der var bare sand og sand og sand og sand over det hele, og sand og sand. Det var også meget svedende varmt, var det. Og de blev så tørstige, at de faldt om, og var lige ved at dø af tørst. Så spurgte kyllingen Bamsen. Bamse, er det sjove nu? Nej, sagde Bamsen. Det er ikke det sjove endnu. Og så var det lige ved at falde helt om af varme. Men så brugte de lige de sidste kræfter, de havde, og kravlede. Og så kravlede de videre gennem ørkenen og alt sandet. Og de kravlede, og de kravlede, og de kravlede. Og begyndte de at gå igen. Og så gik de, og de gik, og de gik, og de gik, og de gik. Og så kom de til en... Så kom de til det sjove. Se, kylling, hvad jeg sagde, de kom til det sjove, se selv. Jo, kom nu, kylling. Der er ikke noget at være bange for at sige, der er 2 stole, og 2 tallerkener og 2 kopper. Og de er lavet til os. Kom nu, kylling. Nej, du skal ikke være bange, kylling. Nej, kom nu, den her vej. Du skal overhovedet ikke være bange for det. Det er ligesom med hokus pokus, ikke? Det er mig, der har forstand på det, så det er til at sætte dig bare ned. Der er ikke nogen kylling. Nej. Så skal du have noget saft? Okay, så får du lige noget saft her, ikke? Værsgo. Og så lige til mig selv. Værsgo. Tak. Så skal vi have lidt smuk her. Værsgo. Så. Ej, hvor smager det altså godt der. Var det så ikke rigtigt, at vi kom til det sjove, hva'? Så går vi nemlig. Ja, det vi har desværre dejligt nu, ikke? Skål, kylling! Skål! Så kylling, nu skal vi have noget lavkage. Ja, så nu skærer jeg først et stykke til dig, ikke? Så skal vi lige skære ned her. Ej, hvor ser den ikke så lækker ud. Så, kylling, hvad vil du have? Stor vil du have? Så stort? Ja. Så får du lige noget kage her, ikke? Ja, vupti! Det kom lige op. Vil du have lidt mere? Sådan, ikke? Så kan du få igen bagefter. Så skal jeg lige have noget også. Så skal jeg lige have... Jeg skal have sådan et stykke her. Så. Vupti! Så. Værsgo. Og så skal vi lige have noget saft, ikke? Nå, det er ikke så godt. Så. Skål! Der kommer nogen, kylling! Hurtigt! Hurtigt!
Der er ikke nogen. Og bamse, bamse, kylde. Kylde, kylde, bamse. Bamse, kylde, kylde, bamse. Det er en dejlig rense. Numme, numme, bum, bum, bum. Bumme, bumme. Num, num, num. Scooby-Doo og Achoo. I love you. Oh.